Feel it in the sunrise, even in the nighttime. Østerbro er en administrativ bydel i Københavns Kommune med 70.938 indbyggere. Bro er en gammel betegnelse for en brolagt vej. Ordet Øster kommer af, at stenbroen lå lige ud for den gamle byport, Østerport, der i middelalderen var placeret for enden af Østergade i det indre København. Under Christian den 4. store nordlige udvidelse af byen kom den nye Østerport i 1647 til at ligge for enden af Rigensgade. I 1708 blev der bygget en ny Østerport cirka der, hvor den nuværende Østerport station ligger. Overordnet kan bydelen inddeles i Indre Østerbro og Ydre Østerbro. Indre Østerbro er hovedsageligt velhavernes kvarter, et kvarter med en gammel og fin historie og hjemsted for en længere række vigtige bygninger, pladser og forretninger, mens Ydre Østerbro har en knap så gammel historie. Kastellet er en af de fineste og bedst bevarede fæstningsværker i Nordeuropa. Det blev opført af den hollandske fæstningsbygger Henrik Ruse i perioden 1662 til 1664. Det var bygherren kong Christian den 4., der havde påbegyndt en optimering af Københavns fæstninger i 1624. Men da han døde i 1648, nåede han altså ikke at se kastellets helhed. Derimod blev det hans søn, Frederik den 3., der fuldførte projektet. Kastellsmøllen blev i 1847 opført af tømrermester Fritz Christian Balslow. Møllen er en ottekantet hollandsk gallerimølle i 5 etager. Møllen har været brugt til at male mel med, men man holdt op med at bruge den i 1908. Kastellskirken blev bygget i 1704. Udvendigt bærer bygningen ikke præg af at være en kirke. Kun korset på værhanen røber, at dette er et gudshus. Kastellskirken er ejet af forsvaret, men er en del af folkekirken. Østerport station åbnede i august 1897. Østerport er tegnet af Heinrich Wenck, der også har designet den lysekrone, der hænger i forhallen. Østerport station er en jernbanestation for både regionaltog og S-tog. Den har 5 perroner og 8 perronspor. Trianglen er en plads, som er angivet efter dens trekantede form. Den er et centralt knudepunkt i Østerbro-kvarteret. I det 19. århundrede var trianglen en holdeplads for kapervogne, hvis formål var at køre københavnerne ud til Dyrehaven. Det, som på nuværende tidspunkt kaldes for BT-huset, er bygget i starten af 1900-tallet og var den sporvognsventesal for indbyggerne. I dag bliver det stadigvæk brugt som venteplads, dog for busser. Fælledparken er et parkanlæg, som blev anlagt i perioden 1908 til 1914. Parken blev anlagt i fin engelsk havestil og rummer i dag faciliteter som mødeplads, musiktribune, sø, plæner til leg og sport, samt skulpturer og mindesmærker. I 1873 overtog Københavns Kommune dette grønne areal, der tidligere havde fungeret som militære områder, henrettelsespladser og pladser, der var overladt til de københavnske blegemænd. Parken er opdelt i 2 dele, Blegdamsfælleden og Klosterfælleden. Hvert år afholdes der et kæmpestort 1. maj arrangement i Fælledparken i forbindelse med Arbejdernes Internationale Kampdag. Parkens stadion er Danmarks største fodboldstadion og er placeret i forbindelse med Fælledparken. Parken fungerer både som Danmarks nationalstadion for det danske A-landshold i fodbold og hjemmebane for fodboldklubben FC København. Østerbro Stadion er et atletik- og fodboldstadion, som ligger få meter fra parken. Anlægget er bygget sammen med Idrætshuset, som indeholder omklædningsrum og 5 indendørshaller til afvikling af sportsaktiviteter, såsom håndbold, bordtennis, boksning, kampsport, styrketræning og rytmisk sportsgymnastik.
Rigshospitalet er Danmarks største og mest specialiserede hospital, som tilbyder patienterne højt specialiseret behandling på internationalt niveau og dermed fungerer som et flagskib i det danske sundhedsvæsen. Det første rigshospital var tegnet af arkitekt Martin Borg. I 1958 vedtog man at udvide hospitalet.